bare det her rune, ikke også? Bare du helt nærmest, at du skal på ferie vest. De er jo lige halvanden gang større, end du er. De går og venter på dig. De ved godt, det kommer. Hvad er det, du er bange for? Er det de der tatobøsser? Er det dem, du er bange for? Hvor langt skal du sidde? Jeg skal sidde 2 år. Det er meget simpelt. Enten smadrer du en, eller så bliver du smadret. Kan du fatte det? Jeg kan hjælpe dig. Med hvad? Jeg tror, vi skal hjælpe hinanden der. Det kører. Det går lukkes hus. Jeg ved godt, hvad I render rundt og laver. For nu er jeg så aftaler du en pris til mig. Har du forstået det? Du er klar over, det er dig, der får problemerne, hvis det går galt. Bergerne er fucket med os, hvad snakker du om? Os hvad? Hvem? Du skylder mig nogle fucking penge, mand. Fuck mig, mand. Er du klar over det alvor, det her? Hvis det er grunden til, at alle jællerne ikke har på dig endnu, så skulle det fordi, at den gamle han har med andre ord. Du skaffer de penge.